Jeg hedder Media Vas, og jeg er instruktør på filmen Kollision, som har premiere den 31. oktober. Leve. Du skal skilles. Det sindssygste ved den her scene var jo, at de to har kendt hinanden i et menneskealder. Det værste, det er... Så vi må tage det en del gange, fordi Nikolaj han fik Nicolas Bro til at grine rigtig mange gange. Altså sådan ikke bare grine, men flække. Og det samme gjorde Nicolas Bro til Nikolaj. Så den scene, den var, selvom den ser så alvorlig ud af alle de her ting, så tror jeg, det var den scene, vi har grinet allermest af og til. Nej, det kan hun ikke. Olivia kunne ikke finde på det her. Nej. Men normalt skal der gå et halvt år fra separation til skilsmisse. Men din arrest har skabt det, man kalder en særhegn. Og der er også mange skjulte blikke, fordi de har en historie sammen. Ikke? Så det var en scene, hvor de to havde glædet sig at tage mange, mange dage, fordi de kender hinanden så godt. Men det var blandt andet den her scene også, hvor Nikolaj sagde, at han skulle forestille sig, at mange familiemedlemmer... Fordi han skulle ligesom være det her desperate mand. ...som potentielt traumatiske for barnet, så bortfalder skyldspørgsmålet, og forældremyndigheden tilfælder moren. Ja, hvad? Hvordan kan det her hovedet så gøre? Du er far, Leo. Du har ingen rettigheder. Og vi snakker meget om, man skulle sige den sætning der. Men det valgte vi altså.